Lad os gå og kigge. Ej, hvor grineren. Det er mega cool. Hej. Og en i måde. Hej. Er du klar til en makeover? Ja, selvfølgelig. Vil I med op på mit værelse? Meget gerne. Ja, det er bare lige heroppe. Ej, hvor er det fedt det her, hva'? Tak. Og det er simpelthen en lille lejlighed, det her? Ja, på en måde. Okay. Ja. To værelser. Hold da op. Så flot. Tak. Ej, virkelig fint. Og mega fedt med det her guldtapet, du har. Jeg hedder Alberte, og jeg er 12 år gammel, og jeg bor i Gentofte. Hvis der er nogen, der kan genkende mig fra et sted eller noget, så er det fordi, jeg har været med i klassen. Men Alberte, ja. Du er jo kæmpe stor fan af Lisa og Lena, ja. Som er to musical-stjerner. Ja. Hvad er det, de kan? Jamen, jeg er jo selv ret meget på musical, og det inspirerer mig rigtig meget, så de virker mega, mega søde også. Jeg vil gerne lide nogen fra musical, der hedder Lisa og Lena. Jeg synes bare, de er mega fede. Jeg har faktisk lige set, at de har et eller andet med 28 millioner følgere faktisk også. 28, det er jo ekstremt mange. Det er også super fedt, at Lisa og Lena er tvillinger. Så de har bare tit sådan den der stil, hvor de faktisk lidt har det samme på, men så lidt på hver deres måde. Mm. Men Alberta, du har jo valgt et billede ud i dag, som vi skal tage udgangspunkt i og lade os inspirere af. Mm. Vil du lige vise os den gang? Ja, selvfølgelig. Jamen, det er super fedt. Ja, præcis. Og super fedt med jakkerne også. Ja. Det giver det der, det der råhed. Og så elsker jeg jo bare det der med, at det bliver sådan et grunge med det der skovmandsskjorte og sådan noget, ikke? Ja, præcis. Yes. Så det tænker jeg, vi tager udgangspunkt i dag. Ja, det. Men allerførst, må vi se det skab? Ja, selvfølgelig. Det er lige herude. Det herude. Altså, jeg elsker, at det hænger så pænt på bøjler her. Ja. Det er meget organiseret, så det er som om også, ikke? Det er rigtigt. Ja, meget det er skønt. Vi skal faktisk bruge to ting. Vi skal bruge en t-shirt eller en basic trøje. Ja. Og så skal vi bruge et par denim jeans. Jamen, altså, jeg har jo denne her. Super fed. Den er perfekt, ja. Mm. Det tænker jeg altså også bare. Ja. Ja. Og så har jeg nogle jeans herinde. Der er lidt huller i, og de er ret store, men altså, jeg tænker, det går. Og hvad er det, så skal vi bruge nogle sneakers? Ja, jeg tænker dem her måske. Så har jeg altså også nogle ting med her i min taske. Yes. Som jeg lige tænker, vi skal kigge på. Og det første, jeg har med, det er en skovmandskjorte. Mm. Og den er jo simpelthen til faktisk at binde rundt om bukserne sådan til sidst, for at give det der sådan lidt mere grunge look. Mm. Ej, hvor den fed. Mm. Og så har jeg også en denimjakke. Yes. Og den er jo super fed. Mm. Den er lidt pæn lige nu. Så det, jeg tænker, er, at vi skal klippe lidt i den. Yeah. Og gøre den lidt mere rå i det. Mm. Ligesom det er på billedet. Ja. Så det er faktisk bare det, vi skal i gang med. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Det bliver meget spændende. Og det eneste, vi skal bruge, er faktisk en saks og en pincet. Yeah. Saksen er til at klippe hullerne. Og så pincetten, det er faktisk et rigtig godt fif til en måde, hvor man lige kan gøre det, man sådan har klippet, sådan lidt mere råt at kigge på. Er du ved at være færdig, Andreas? Det er jeg faktisk. Fedt. Mangler lige det sidste her. Ja. Yeah. Så er den færdig. Den får du. Tak. Så får du lov til at gå ud og skifte. Ja. Får lige her. Og jeansene. Tak. Kan du have det? Yes. Og skoene også. Ja. Tak. Perfekt. Vi ses om lidt. Ja, vi ses. Hej. Hej. Velkommen tilbage. Så godt ud. Tak. Albert, du får lige den her på. Yes. Og det er ligesom prikken over i'et. Ja. Så den binder jeg lige om dig her. En super nem måde. Lige at give ens outfit sådan lidt mere cool faktor. Ja. Du er faktisk færdig nu, Alberte. Ja. Er du spændt på at se dig selv? Ja, meget spændt. Mm. 3, 2, 1. Værsgo at kigge. Ej, hvor er det fedt. Ej, hvad det er fedt. Jeg synes, mit nye look er mega, mega fedt. Jeg kan rigtig godt lide denimjakken, og så synes jeg også, at skjorten, det gør rigtig, rigtig meget. Ej, det er mega fedt. Jeg kan virkelig godt lide den her jakke. Man kan sige, det jeg har gjort, er, at jeg har faktisk bare lavet sådan en lille bitte sådan nogle få steder, hvor jeg lige har gjort den lidt mere rå. Yeah. Men det er bare med til lige at give det der sådan lidt mere casual, lidt mere streetet, cool look, ikke? Jeg kan virkelig godt bruge tipsene, især da de lavede hullerne. Så brugte de jo en pincet, og det tror jeg også vil tage med, hvis jeg gerne vil have huller i nogle bukser eller et eller andet. Nu er du færdig, så skal vi ikke tage en selfie? Jo, selvfølgelig. Selfie time.